Hej alle sammen, velkommen til denne her video. Vi er ved at lave aftensmad, Maja Malle, og vi skal lave, vil du fortælle, hvad vi skal lave? Pizza. Vi skal lave pizza, vi skal lave hjemmelavet pizza, så følg med på den her video. Du kan som altid finde dit helt eget Sanneville Family Merch, samt links til videohilsner og LED-lys øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, at du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Så er vi i gang, Malle. Og hvad er det, du står og laver der? Skære champignoner. Altså, det var sådan lidt en, det var lidt en pludselig idé, vi fik, at vi skulle lave hjemmelavet pizza. Så normalt så ville vi jo have købt noget skinke i strimler, men det havde vi altså ikke lige, vi havde ikke lige tænkt på, at vi skulle have pizza. Så vi havde noget skinke i fryseren, som vi bare lige har tøet op her. Så havde vi også lige nogle pølser her, og ja, de er også ligget i fryseren. Så den der dato, den kan man altså ikke regne med. Den skal vi også lige have tøjet op. Så det bliver en pizza med skinke, champignon, pølser. Og så er der, det er jo meget, meget nemt, når man har sådan en pizzadej her. Og ost, mozzarellaost, det havde vi i forvejen. Så det var så fint. Og så har vi det her tilbage fra sidst, vi lavede pizza. Det er ikke så længe siden. Så ja. Så er vi bare klar, Malle. Du skal bare lige have skåret dem derud. Og så skærer vi skinken i strimler. Ej, hvor ser det godt ud, Malle. Det er så fint. Jamen, så bare smid det op på tallerken der. Og så tænker jeg bagefter, vi skærer pølserne ud i små stykker, ikke? Det bliver da en meget god sådan, ja... En lille spontan pizza. Ja, vi havde som sagt ikke lige overvejet, hvad vi skulle have at spise i aften, men vi havde den her dej liggende og osten, så, så er det jo godt, vi lige havde lidt i fryseren til at samle en rigtig pizza. Ja, så er det jo bare pølserne, Malle. Ja, jeg bare skærer dem i sådan nogle fine skiver der. Det er så fint. Jeg tror, det passer meget godt. Du ved, det er i stedet for... cocktailpølser, ikke? Okay. Så tænker jeg, det passer da meget godt med sådan størsten på en cocktailpølse. Vil du godt have den herinde? Om jeg vil have den? Ja, det gør ikke noget. Okay. Ellers bare put dem herover. Okay. Bare put dem herop, det er så fint. Fordi så, ja, så tager vi skinken til sidst og skal i strimler, ikke? Ja. Ej, det bliver da bare så lækkert, mand. Skal du også have pølser på din pizza? Det ved jeg ikke endnu. Nej, det kan du lige tænke over. Jeg skal i hvert fald have det hele. Okay. Jeg kan nemlig godt lide det hele. Så, og jeg er også sådan lidt en kødgris. Jeg kan godt lide, at der kommer masser af kød på sådan en pizza der. Så det gør altså ikke noget, at jeg får det hele på. Det er godt, Malle. Yes. Super duper. Kan du godt komme igennem dem alle sammen? Fordi så er det nok den hurtigste måde. Ja, det går nok nogle meget lange skiver. Jeg tror ikke, vi skal skære dem midt over, ja. Sådan der. Det tror jeg er bedst. Så skal de også bare have? Ja, bare smid dem derop. Og de er fine. Det er fine. Ej. Det er så fint. Jeg tror, det er så. Ja. Ja, så altså bare skære dem midt over. Nej, jeg bliver også helt sulten nu. Jeg har ikke fået så meget at spise i dag. Nej. Nå, Malle, vi har fået helt vores dej ud på her. Ud på en bageplade. Det er, fordi jeg har så godt. Og det er simpelthen så nemt med den her dej her. Man kan selvfølgelig godt lave sin egen dej selv, men den koster selv. Det orker vi ikke, og den koster seriøst 10 kroner eller sådan et eller andet, sådan en pizzadej her. Så det er simpelthen så nemt. Ja, du hælder bare. Så hælder vi bare... pizzasovs ned. Helle, stop. Ja. Sådan der. Og så er det ellers bare med skeen der. Ud på pizzaen der. Jamen altså. Man bliver jo helt sulten, hva'? Malle, kan du huske, da vi prankede mor og Sofia med, ja, det var en farvet pizza.
kan man godt sige. Vi havde farvet den i 4 forskellige farver. Den blev gul, og den blev grøn, og den blev rød, og den blev blå. Og det var rigtig, rigtig sjovt. Så hvis ikke I har set den, den video, hvor vi pranker med farvet pizza, så skal I tage og gå og se den. Jeg tror, hvad er det? Det er nok 2-3 måneder siden, vi lavede den, tror jeg. Og ellers havde den sikkert prank med farvet pizza eller noget af den stil. Det kan I altid prøve at søge på. Men det var i hvert fald sjovt. Det ser godt ud, Malle. Må jeg godt sutske? Om du må sutske en? Ja, det må du da gerne, hvis du godt kan lide sådan noget pizzasauce der. Det er jo bare noget tomat, ikke? Ja, man kunne også tænke dig at måske tage noget af skinken og champignon og sådan noget og hælde ud over. Men skal du ikke den op sådan? Nej, for der skal det samme på den hele jo. Okay. Så du hælder bare, ligesom du har lyst. Okay, så det er bare det hele. Det er bare det hele, ja. Jeg tænker, hvis bare vi fordeler det lige lidt ud over hele pizzaen. Okay, har vi taget lige og der er rimelig mange champignoner, men ved du hvad, det gør ikke så meget. Vi kan godt lide dem. Ja, det er okay. Det smager altså godt, sådan noget champignon der, ikke? Og ved du hvad, bliver det for meget, så gemmer vi det bare til en anden god gang. Det der champignon derovre. Så fint. Jeg tror faktisk, det kommer til at passe meget godt. Gør det ikke det? Jo, det tror jeg. Jeg tror, der skal flere champignon. Nej, det kan godt være, vi skal holde der. Lad os holde her. Så gemmer vi, vi gemmer resten. Så finder vi på noget at bruge til. Mm. Ja, og så fordeler vi lidt skinke her. Og hvor har du skåret det fint ud? Yes. Yes. Okay. Ja. Det er meget. Det er så fint. Og der hælder du bare alt det, vi har, ikke? Nå, ved du hvad, det ser da egentlig meget godt ud. Jeg var lidt i tvivl, om der var, om der var nok skinke, men det tror jeg faktisk, der er. Det tror jeg. Så, ja. Både med skinke der. Ved du hvad, ja, tag også bare pølserne der. Og de, dem fordeler vi også bare sådan nogenlunde lige, ikke? Sådan, så der ikke er nogen, der bliver snydt. Ja, ja. Ja, ja. Åh, der er vand. Åh, der er det vandet i bunden. Det, ved du hvad, det er bare fordi, at vi har tøjet skinken op, så, så er der været lidt vand på. Jeg plejer at gøre det, at jeg stikker hånden ned og lige tager fat i en håndfuld. Og så... ja, så bare prøv at fordele det ud over pizzaen, sådan så. Så vi rammer alt bedre. Ej, de skøre hunde, hva'? Ja, det var... De har nok set en kat eller noget derude. Nej, der var en hund, der gøde. Nå, der var en hund, der gøde. Ja, der skal ikke så meget til. Ej, altså... Det bliver da så lækkert. Mhm. Ja, og jeg har varmet ovnen op til 200 grader, og så skal den jo bare ind i 10-12 minutter. Og så er der dejlig varm pizza. Mm. Så Malle, så skal den ind i ovnen jo. Og vil du gøre det? Jeg kan åbne for dig her. Sådan, og bare ind cirka i midten, ikke? Lidt op, lidt op, lidt op. Der, ja. Ja. Og så kan vi bare lukke der. Super. Så vender vi tilbage, når pizzaen har fået cirka 10-12 minutter. Så Malle, så blev pizzaen taget ud. What? Jeg er helt vildt sulten. Så skulle vi ikke skære den ud, og så gå ind og ind og spise. Og måske se noget i tv. Mm. Ja, var det ikke en god idé? Det gør vi. Men tak fordi I så med. Håber I synes, det var sjovt at se, hvordan vi laver hjemmelavet pizza. Nu var det sådan lidt anderledes, fordi vi ikke lige havde... Jeg havde ikke lige tænkt på, at vi skulle have pizza, så det blev sådan lidt spontant, og hvad vi lige havde. Men det kan altså også lade sig gøre. Men tak fordi I så med i hvert fald. Husk at abonnere, og husk at like videoen også. Så hej hej!